Hej allesammen. I dag på RC, der skal vi lave en video, hvor vi skal udtale svære danske sætninger for jer. Den første er fra Simon Langhoff. Ja, er det en lufthavn? Nej, nej, det er hans efternavn. Det står Lang Luft. Nej, der står Langhoff. Åh, Langhoff, okay. Lang Luft. Jeg har sætningerne stående henne på skærmen, der faktisk kun står 5 meter fremme, men jeg kan ikke læse, hvad fuck der står på skærmen, så jeg må lige bruge mine briller. To store butikker knytter bånd med elastikker. Det er store butikken. Klitter, ban, min, en sticker. Hvad? To store butikker. Hvor er de henne, Christian? Det står lige der. De store butikker. De to store. Der står ikke to, Christian. På kig. Nå, nej, det gør du sgu da heller ikke. Hold kæft, jeg er ikke dansker. De store butikker. Ja, det er jo bedre. De store butikker knytter ban, min, eller sticker. Den næste er fra Mette Thomsen. Okay, snakker. Maler massen, maler mange, mister malerier. Mandag morgen. Maler massen, maler mange, mester, maler mange, fuck you. Malerier mandag morgen. Og maler mere mange morgen. Maler massen, maler... What the fuck? Niklas Javert er den bedste. Han er ikke den bedste. Han er den næste. Udskrivningsmetoder er utrolig langvejs og provokerende. I hate this fucker. Who the fuck are you to give me this shit? Udskrivningsmetoder er ulig langt væk fra fucking videre. Vi går videre til Katrine Hassager Steffensen. Vi plukker frugt med en brugt frugtplukker. Vi plukker frugt med en brugt frugtplukker. Ja. Is that right? Ja. Wow, kan du godt lide flot? Banan? Den næste er for IQ Miller. Rar Raymond roder rigtigt efter radisser. Kom nu, Rar Raymond. Rar Raymond roder rigtigt efter russer. Nej, radisser. Rar Raymond roder rigtigt efter russer. Radisser! Radisser, who the fuck said busser? Oblik! Rar Raymond roder rigtigt efter radisser. Ja! Yeah. What the fuck is radisser, Christian? Det er... Er det en trusling? Nej, en eller anden mad, jeg ved ikke. Okay. Den næste er for Oscar Jul. Fik jeg en Oscar? Nej, du fik en Oscar, han hedder Oscar. Oscar. Oscar Julemand. Oscar Jul! Oscar Jul? For helvede pølseland fandt en gammel ål i min fiskespand. For helvede? For helvede. For helvede! Pølseland fed en gammel år i min fiskespand! Er det forstået? Den næste er fra Andreas Eklund. Hej Eklund! Tomme tønder buller mest. Tomme tønder buller mest. Ja da! Alexander Oliver er den næste. Da de hvide kom til det vilde, ville de vilde vide, hvad de ville. Du prøver lige den der. Ja. Den din vil komme til din vil, du vil, hvorhen du vil, du hvad du, er du der? Den de vil komme til de vil, de vil, har vil de bo, vil de vil. Sådan. Mathias Erfurt Nielsen er den næste. Stine stod i døren og stirrede på stolpen. Stine stod i døren og... Stilen på stopperen. Stirrede. Er de pludtale? Sten stod i døren, og stilen på i stoppen. Take that, you fucker. Den sidste er fra min kæreste, Lise Andersen. Sporvogn skinneskidt skraber forenings personale beklædningsmagasinens forvalter. Sporvogn skinneskidt. Gille skrabbel, fuck you, feel skin, personal, oh kiss my ass goodbye. Er det en kage? Jeg ved ikke, hvad det er. Vil du gerne sige farvel til folket, inden vi går? Ja, farvel, og tak, og jeg savner dig, og kan I hygge, god weekend, hils. Det er ikke weekend endnu, det er jo kun onsdag, når den her video kommer ud. Held weekend, hygge, snaps. Vodka, øl og... Ja, jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så husk nu endelig altid at like, del, kommentere videoen og tjek linksene nede i beskrivelsen. Ha' det godt alle sammen. Så kommer vi til nummer 9. Rød grød med fløde. Og blæk, er det 10? Der er 10. Okay, der er noget. Jeg tror, det er 5. Det er 10. Rød grød med fløde. Og lige en anden. Rød grød med fløde. Sådan. Ja, kom ja. Nu. Og skal jeg se det? Du skal se det. Okay. Rød grød med fløde. Ja, det var da meget flot. Så skal du sige sporene, sporvognskrilleskriftskrabberen.